Yeah. Gav BH ned under gaden 0217. Luk cyklen til dig. Yeah. Gav BH ned om gab 0217. Luk cyklen til dig. Hvem er det? Yo, hæffer det den 13 viking, som knækker der, smækker der, flækker der, ligger der ned. Yo bitch, det shit jeg spytter, rammer dig som et cool lyn. Mit flow skyder mere skarpt end bly, så lad være med at puste op. Med det luft du ikke bruger, du må hellere give op. Så vent dig om at gå ud og få et ordentligt job, for du er helt skudt kaput. Du er ikke engang det værd, fuck dig bitch, smut. Kend din plads bagerst i rækken, nederst i hierarkiet. For lortet bliver sgu produceret i fucking undergrunden. Så der bitch har jeg sgu overvundet, for der er ikke noget mere den 13 vikinger haters følgesade. Så fucker du skal ikke passere min fucking gade, ellers vanker der sgu et par flade, serveret på et fucking sølvfad, imens jeg spiller mig endnu en fucking plade. Kælderklub klokken 2:17, cirklen tæt, kolde øjne, vi vil se dig falde, høre hjertet hoppe. Hver gang jeg slipper næste linje fri. Det her er KBH, når jorden her bliver plastik lavet om til grå beton. Yeah. Det er lavet om til grå beton. Yeah.